Og damerne kommer vi ind på senere. I øjeblikket fire bedste rangerede i verden, som vi får lov til at se. Oh yes, we are ready in association with Winmore. Her er Little Richard Ashdown, som de kalder ham. Eller Richard Ashdown, men har fået hans Little tilført på hans beskedne højde på 1,60. Ja, han er en umanerlig, sympatisk mand, også meget velkendt blandt alle der tilskuere. Han er ligesom et symbol for BDO og er også en mand, som folk relaterer til. Så det er også noget af et scoop, hvor man siger, at Dan Stavnion har fået ham her til Danmark Open. Han er en stor personlighed, trods hans begrænsede højde. Ja, helt sikkert. Fylder meget på scenen. Little Richard Astown, trods alt. Og her får vi så he's our reigning Denmark Open champion. It's Dazza Glenn Durrant. Byder velkommen til Glenn Durrant. Også akkompagneret af Walk-On Girls her i Dokken i Esbjerg. Ja, det er jo ellers noget, der ikke er så velset i BDO-regi, men Dan Stavnion har sagt altså sidste år, vi er fuldstændig ligeglade, vi skal have de her Walk-On Girls på, det er det, der trækker tilskuere. Fra Middlesbrough i Nordengland, Glenn Durrant. Verdens nummer 1 inden for BDO i hvert fald. Også en spiller, som helt klart godt kunne tage skridtet over til PDC, har et uhørt højt niveau og ligger også klart nummer 1 på ranglisten i BDO. Han klippede lige akkurat VM her, og derfor så har eksperterne også været ude at sige, at det måske godt kunne være årsagen til, at han er blevet i BDO-regi. Men som man også selv har været inde på, jamen, han har også en alder, der måske gør det 45 år, er han. Og skulle han til at gå fuldtidsprofessionelt ind i dart, ja, det er måske lige en tand for meget for ham. Men Durrant mod Richie Edwards kan vi byde velkommen til ham. Et øjeblik. Gå ind på PDC-scenen, der får de ekstremt meget opmærksomhed, de her Walk-On Girls. Her hvor vi lige får de normale opvarmningskast, inden de går i gang med den første kvartfinale. Og jeg glæder mig til at se Glenn Durrant. Rigtig meget. Jamen det er der god grund til. Som du selv er inde på, han er en mand, der godt ville kunne gøre sig i PDC, hvis han ønskede. Vi taler måske ikke Premier League, men vi taler om, at han kunne godt snige sig ind i en top 16, og i en top 16, jamen, så kan alle jo slå alle, altså på dagen ville han nok godt kunne slå Michael van Gerwen. Han ville ikke gøre det, jamen lad os sige, en ud af 10 gange, det ville måske godt kunne lade sig gøre, nu er Michael van Gerwen også en helt anden verden, men han er en spiller af den absolute elite. Blokeret lidt for trip 20 og går direkte ned i trip 19 og ligger godt ud her Richie Edwards. Det er selvfølgelig tidligt at sige, men han spiller altså med et snit på 134. Se om han kan ryste Glenn Durrant, som spiller noget sloppy her til at starte med. Og der er lang vej. Bedst af 7 legs. Spiller de her i kvartfinalerne. Ja, hvilket så bliver opgraderet til 9 i semifinalerne, og så 11 i finalen. Glenn Durrant, som også vandt Denmark Open sidste år, så havde noget af en skuffelse dagen efter til Denmark Masters. Det er jo sådan, at Denmark Open bliver efterfulgt af Denmark Masters dagen efter, som så et kategori B-stævn, som også stiller til verdensranglisten, og der var han altså ud allerede i første runde. En Richie Edwards, der her har skabt nærbånd til trip 19-feltet, og nærmest ikke har
misset endnu. Spiller sig ned på 170. Godt spil af Valiseren. Godt efter det Glenn Durant her med et fint pres. Ja, men det her det er Richard, der skal vinde det her læg. Det er der ingen tvivl om. Ikke noget optimalt nedspil. Det åbner trods alt døren, men det kræver, at Glenn Durant han smider tre tripler ind. Og den sidder perfekt for Glenn Durant, den der. Og han vil være skuffet, hvis ikke han får en enkelt mere med. 140 her fra nordenglænderen. Glenn Durant er også en af de her spillere, hvis Beal sidder op i skiven. Så når han kan få den til at ligge øverst til triple 20, så skaber han ligesom sådan en mur, der gør, at den... Jamen, de bliver jo nærmest magnetiseret ned i triplen. Og så har han alligevel muligheden. Det kræver en triple 19. Og så er det altså dobbelt 8. Oj, vi åbner simpelthen med 133 checkout her fra Glenn Durant. Der er 2 stjæler Richie Edwards leg ellers. Ja, jeg husker sidste år, der var han altså også kongen af de her høje lukker på scenen. Han lukkede blandt andet 126 på bullen for at gå i finalen. Fænomenalt comeback, og han leverer lige nøjagtigt, hvad vi havde regnet med at se for Glenn Durant. Ja, jeg havde lidt dårligt fra start, og jamen, så viser han bare klassen. Men ja, jeg havde jo afskrevet ham fuldstændig i det læg der, det burde Richie Edwards jo have taget. Men forrygende på 6 pile, det er klasse. Og ja, som du også var inde på, han missede jo den her til ved lakeside, og havde han nu fået den, jamen, så skulle man ikke udelukke, om det ikke var det, der gjorde, at han skiftede over til PTC. Det har vi før set spillere, som ligesom er hungret efter den her VM-titel. Og det er jo lige så meget, fordi at man så har noget at kunne sige over for sin sponsor, at man er trods alt tidligere verdensmester. Også når du kommer ind i PTC og til de her walk-ons, jamen, så bliver du også udråbt som former world champion, altså tidligere verdensmester, selvom det er i BDO-regi. Først netop derfor, man taler om Phil Taylor som 16 gange verdensmester. Eller ja, og måske i højere grad end Raymond van Barneveld, som bliver udråbt som femdobbelt verdensmester, men altså blot har vundet et enkelt i PTC. Ja. Så er hans kaldenavn på hans flight her. Glenn Durant. Som der selv har udtalt, at han vil kunne slå op til top 8 på regulær basis i PTC. Og det er så måske lige at overdrive lidt, men altså det der skal selvfølgelig også være en vis selvtillid, det er klart. Ellers så bliver du ikke til noget af den her sport. Godt nedspil. Efters i gang med et godt nedspil her. 135. Det er perfektion for Richie Edwards. Og det er et godt pres på Durant. Så se, hvad han formår her. Ja, det er problematisk, at han står på 166. Efterlader 32. Formidabel nedspil. Lad os se, om Edwards kan udligne. Det gør han ikke. Han skal i dobbelt 10, og det giver en god chance for at komme på 2-0 for Glenn Durant. Dobbelt 16 skal han bruge. Det er en fantastisk markør. Og den udnytter han lige efter bogen. 2-0 til Glenn Durant. Lever op til favoritværdigheden. Det er sådan set ikke fordi, at Richie Edwards spiller dårligt. Og han er jo svinesikker, Durant. Ja, det må man sige. 2 ud af 3 dobbeltpile. 60. Er kommet her for at spille god art. Lidt ærgerligt, at han ikke lige er 20 år yngre end Glenn Durant. Ja, jeg fik jo et sent gennembrud, så talentet har jo ret åbenlyst altid været der. Det tror jeg måske også inderst inden, han ærger sig lidt over, men han har fået en god karriere trods alt her i sine senere år. 42.
var altså med ved World Masters tilbage i 2006, så vidt jeg husker, men det blev aldrig rigtigt til mere, og så var det først for nogle år siden, han for alvor forsøgte sig som professionel dartspiller. Og netop, som du siger, altså 45 år, hvis han skal begynde at jagte en professionel karriere i PDC, hvis vi lige følge den her, det kunne godt være den første 180'er. Og god stemning i salen også. Han leverer det hele, Glenn Durant, i øjeblikket. Høje checkouts, sikre checkouts, og nu også 180'er. 103. Jeg kunne tænke lidt, han tager den ud. Det gør han så ikke. Nej, over i en 3-10 nu. Det laver et overgå bulle, så efterlader han 16. Rigtig flot nedspil. Vi så også sikkerheden i dobbelt bulle. Han sender da også et signal til de øvrige modstandere her, Glenn Durant. Med fornemt spil. Ej, ja. Ej, vi åbner med et niveau, som der burde ryste de fleste. Og nu kommer de her to usigte spillere næste gang. Ja, 3 ud af 4, dobbelt pil, og plus om man den her bullseye med, så er det altså 4-5. 100. Og altså ikke et læg over anden, der er det nu, det er forrygende. Og i øvrigt, en lille, nu snakkede vi tidligere om, hvilket niveau Danmark Open det er. Jeg kan sige, at de sidste to Danmark Open finaler, så har der altså ikke været et læg over anden dart. Prøv I bare det hjemme i stuen, så jeg der ikke spiller dart, så ved I, hvor svært det er. 55. Når jeg siger stue, så er det måske også for meget sagt, bare fordi jeg selv har en dartskive i min stue. Ja, det er nok de færreste, der trods alt har det. Men sæt da for guds skyld en op. 19'er. Jeg kan anbefale at købe en kvejring i første omgang, så er man fri for at skulle købe nyt tapet. Der har kvejring på. Jeg har ikke mange huller i gulvet. Okay. Og du skal have sådan en tæppe, så? Det skal jeg. Men altså, jeg har en lille lejlighed, så der er ikke så meget plads. Ja, jeg er lidt i tvivl om matematikken her. Han skal over i en 18'er, den gode Glenn Durant. 83. Hvis han havde blivet 20'erne og ikke havde fået en triple med, så havde han altså ikke efterladt en check-out, så han stod på 162. 60. Ikke det store pres for Edwards, spiller sig ikke nede på en lukning, og derfor så har han altså 6 pil herfra, Glenn Durant. 103. Ja, jeg kan hurtigt få med, at danske Alex Jensen var ude i en ualmindelig tæt opgør med Madas Rasma, også en af de top 10 seedede spillere, hvor at, han var tæt på at tage kampen, men Madas Rasma, han lukker altså 164 for kampen. Det er stærkt. Nu mangler han 61. Glenn Durant står lige og sløser lidt. 29. Og det siger jeg, fordi jeg regner med, at han laver tripler hele tiden. Men det her, det er udmærket. Men der Edwards tjekker ud med 100. Det gør han ikke. 60. Nej, og jeg har svært ved at tro på, at Glenn Durant, han ikke tager den her. 32. Med procenterne indtil videre, så skulle vi gerne have Durant videre. Så alligevel, den kan godt blokere den der. Den sætter den, Glenn Durant, og en regulær magtdemonstration over for Richie Edwards, der simpelthen bare er nedspillet totalt af et ekstremt højt niveau fra den topseedede nordenglænder. Glenn Durant stryger sikkert i semifinalen, og det var vel også, hvad vi havde regnet med. Ja, altså han er jo første seedet, så det er jo mega lidt i kortet. Men det glæder mig, at vi ser ham altså leve op til det niveau, som vi regner med, han har. Altså går op og
og er jo simpelthen svinesikker på doblerne og spiller fantastisk roligt, koncentreret nedspil. Selvom han er sikkert foran, jamen tager ingen slinger i valsen. Han kører bare igennem og renser totalt ud. Edwards en gang på tavlen med et enkelt læg her. 4-0 til Glenn Durant. 45-årig Glenn Durant. Øvrigt et formidabelt jakkesæt det der. Ja. Ja, og det er jo det, der gør, at han er verdensranglistens nummer 1. Det er jo fordi, han kan præstere det her hele tiden. Altså, alle de spillere, som vi har blandt de sidste 16 i den her turnering, de kan alle sammen gå op og spille på det her niveau. Men det der bare med Glenn Durant, han kan jo gøre det hver gang. Men altså, som du siger, nu har han ligesom også givet tegn til de øvrige spillere i kvartfinalen. De skal virkelig op sig, hvis de vil have noget at gøre i den her turnering. Han er det der, det var forrygende. Det var på fuld højde med det, vi også ser fra den engelske Premier League. Altså, det var så god en standard. Det vil han godt kunne gøre sig gældende med mod de allerbedste i verden. Spørgsmålet er selvfølgelig, om han vil spille sådan, hvis han står over for dem. Men det tror jeg faktisk, han vil. Han virker cool. Glenn Durant.